Det er en autoritativ antropogonisk bibeltekst, det vil sige, det er en myte. Teksten handler om, hvordan Gud skabte jorden og mennesket, og hvordan Adam og Eva spiste af det forbudte træ, fordi slangen havde ledt dem til det. Mange forskellige mennesker har skrevet Bibelen, folk som vil dele tro og håb med andre. Den har en stor betydning i kulturhistorie, fordi det er den mest udbredte tekst i verdenshistorien og den mest kendte bog. Så har vi også delt teksten ind i nogle forskellige afsnit og givet afsnittene titler. Og det første afsnit har vi kaldt Gud skaber Edens have, dyrene og mennesket, og det er helt ind til vers 15, hvor der kommer et nyt afsnit, som vi kalder Gud forbyder mennesket at spise af kundskabens træ, og det er så kun 3 linjer langt, indtil vers 18, hvor vi kalder det næste afsnit Gud skaber en kvinde til Adam. Og det er så indtil kapitel 3, syndefaldet og uddrivelsen af Edens have, hvor vi kalder afsnittet Slangen frister Eva til at spise frugten fra det forbudte træ. Og så var det indtil vers 8, som vi har kaldt Gud finder ud af, at Adam og Eva har spist af frugten fra det forbudte træ. Og det var så indtil vers 14, hvor vi kalder afsnittet Adam, Eva og slangen bliver forvist fra Edens have. Og det er så det. Og så har vi også et point of no return til teksten, som vi mener er det tidspunkt, hvor Adam og Eva beslutter sig for at tage en bid af det forbudte frugt, altså af æblet. Og derefter så er der så ingen vej tilbage, og de har besejlet deres skæbne. Ja, og så har vi så lavet en accentmodel over hvor man så både tager Gud som subjekt, Adam som subjekt og Eva som subjekt. Og hvis man så tager Gud som subjekt, så har vi hans mål, og det er at prøve at skabe en perfekt verden, hvor alt er godt. Og modstanderen til dem, det er så Adam, Eva og slangen. De går imod hans drøm om at skabe en verden uden fejl. Giveren til den mission, det er Gud, der selv har givet ham den opgave. Hjælper, der er ikke nogen her i den første, det er Gud, der er alene. Og modtager, det er Gud igen, fordi det er ham, der ønsker at opnå den perfekte verden. Så har vi med Adam, der ønsker han at opnå et lykkeligt liv. Det så er modstander til ham, det er så slangen og Eva. Slangen, fordi den får Eva til at tage æblet. Og så Eva, fordi at hun så giver æblet til Adam. Giver til den her mission, det er også Adam, fordi han ønsker det lykkelige liv. Og hjælper, det er så Gud, fordi at han giver ham Eva, og Eva, fordi at hun er skabt for at gøre Adam lykkelig. Så har vi Eva som subjekt. Hendes mål er så at underholde Adam. Hendes modstander til det er slangen og Gud. Slangen, fordi at den skaffer æbler, og Gud, fordi at Gud så straffer personerne ved at sige, at hun skal føde i smerte. Giveren til den her mission er Gud, fordi at han skaber Eva til at underholde Adam. Modtageren til det her, det er så Adam, fordi det er ham, der bliver underholdt, hvis Eva opnår sin mission. Ja, det var så det. Så har vi lavet et kontrastskema til den her myte, og vi har sat det gode op mod det onde i myten. Det gode i myten er Gud, fordi han har skabt Adam og Eva og alt det gode. Samtidig har han også skabt paradisets have, hvor de kan spise alle frugterne undtaget kundskabens træ. Det er derfor det gode i myten. Det onde er slangen, som får Eva til at spise det her æble, og Eva som så får Adam til at spise af æblet, og samtidig livets træ, eller kundskabens træ, som Gud har fortalt Adam og Eva, at de ikke må spise af. Ja, Gud han er den alvidende, ligesom en fader i familien også er den kloge. Gud har ligesom skabt alt, ligesom en far også har været med til at skabe barn.
Gud passer på Adam og Eva, ligesom en far passer på sine børn. Og Gud bestemmer alt, ligesom en far er den der bestemmer i familien. I Edens have havde Adam og Eva ingen bekymringer, ingen fjender, såsom rovdyr. Gud, han havde sikret dem, at de var beskyttet i haven. De skulle ikke bekymre sig om overlevelse, da haven var fyldt med spiselig vegetation. De var vogtere af haven, og de levede med den forudsætning, at de ikke kunne spise af kundskabens træ, for det ville blive deres død. Uden for Edens have skal Adam og Eva selv sørge for deres overlevelse. Eva, kvinderne, skal føde deres børn i smerte. Hun skal begære sin mand, og han skal herske over hende. Adam, mændene, skal skaffe deres egen føde. Mennesket kunne nu kende forskel på godt og ondt, og ansvaret lå nu i deres hænder, og Gud sørgede ikke for deres eksistens længere. Så har vi slangen som et symbol på et onde, fordi at man ser ofte slangen som et lusket og snedigt dyr, der kryber rundt på jorden, og som lister der sig ind på den. Og også hvor at, det blev skrevet, der var slangen et meget almindeligt dyr, der også havde været ofte dødeligt, og det er sikkert derfor, det blev valgt som symbol på det onde. Her der frister slangen Eva til at gøre det onde, nemlig at spise æblet og give det til Adam og få ham til at spise af det. Før de har spist frugten fra det forbudte træ, er alting perfekt for dem i paradisets have. De mangler ikke noget, de kan få alt hvad de kan spise, og de bekymrer sig ikke om noget. Men da de har spist af frugten, bliver alting anderledes. De finder ud af, at de er nøgne og skammer sig. De er ikke længere ubekymrede, og Gud forviser dem til jorden. Der må de med slid og slæb arbejde på føden, og kvinderne skal føde børn i smerte. Ja. I historiens hovedbudskaber er, at kvinden skal adlyde sin mand, da manden ses som den rationelle person. Eva blev fristet til at spise af kundskabens træ, og fristet derefter Adam til at spise af æbler. Eva var i dette tilfælde fremvist som svag og urationel samt stupid. Samtidig siger Gud til Adam, at mændene skal herske over kvinderne, da kvinderne er svage og derfor behøver en stærk autoritet. At tænke selvstændigt er ifølge historien ikke en positiv værdi. Hvis mennesket tænker selvstændigt, tager de også ansvar for deres handlinger og derved deres eksistens. Før Adam og Eva spiste af kundskabens træ, tænkte de ikke selv, men adlød deres autoritet Gud. Gud tænkte derfor for dem og sørgede derfor for dem. Når mennesket tænker selv, går det galt, da mennesket ikke er rationelt nok til at træffe svære beslutninger. I historien skal mennesket adlyde Gud, autoriteten, og ikke stille spørgsmål til hans ord. Mennesket kan ikke forstå det abstrakte, som Gud ved, og derfor er en selvstændig tankegang fremvist som dårlig. Man kan sige, at de går fra at være børn, som er under Guds ansvar, til at blive voksne, hvor de selv er ansvarlige for deres liv og deres handlinger. I myten bliver Gud fremstillet som den maskuline og stærke fører, da han skaber Adam og Eva. Og Eva bliver fremstillet som en svag person, da hun bliver fristet af slangen. Hun er skabt af Adams ribben, hvilket gør, at hun er en del af Adam, som hun er skabt for at underholde ham og være en tjener for ham. Teksten den fremstiller seksualitet som noget, der skal skjules og holdes inden for mand og kone, fordi da Adam og Eva finder ud af, at de er nøgne, tager de nogle figenblade på for at dække deres edlere dele til. Der står i teksten, byggede han en kvinde og førte hende til Adam, vers 23. Da sagde Adam, nu er det ben af mine ben og kød af mit kød. Hun skal kaldes kvinde, for af manden er hun taget, vers 24. Derfor forlader en mand sin far og mor og binder sig til sin hustru, og de bliver et kød. Teksten fremstiller heteroseksualitet som det eneste rigtige, og kvinden er en del af manden, hvor manden skal forlade sin familie for at være sammen med en kvinde. Fremstillingen af magt har fået store sociale konsekvenser. Det at slangen havde fået magt nok til at få overtalt Eva til at bide af æbler, og det medførte, at Gud brugte sin magt til at straffe dem. Kvinden blev straffet ved at skulle føde smerte og skulle til at være under manden,
og manden blev straffet, at han skulle have svært ved at få afgrøder i jorden til at vokse. Og i kraft af mand